hedder Pia, og jeg er selv mor til tre. Jeg har designet mig en smart babyblanket, og nu skal jeg vise dig alle funktionerne. I ryggen på tæppet er der lavet to åbninger med velcro, så du nemt kan åbne op, trække din sele igennem og ligeledes ned i bunden, hvor du så derefter lukker velcroen, og så er den monteret. I bunden af tæppet har vi to åbninger. Den øverste åbning er til nyfødte, når barnet ikke, deres krop ikke er så lang endnu. Og den næste åbning er til, når barnet vokser og kan bruges i autostol nummer 2. Lynlåsen, vi bruger i My Smart Baby Blanket, er altid YKK og den allerbedste kvalitet på markedet. I bunden er der trykknapper, så der er mulighed for at åbne op, når barnet vokser. Og derved kan barnet have sine fødder ud i fodenden. Med tæppet har vi sat trykknapper, så du kan lukke, så baby nemmere kan holde varmen, så der ikke kommer blæst og kulde ned omkring baby. I den øverste del af tæppet har vi lavet en helt ny feature. Der har vi simpelthen fundet ud af at sætte et ekstra stykke stof på med elastik, som gør, at du sætter tæppet fast i toppen af autostolen, så det ikke ryger ned i hovedet på baby. Når du bruger My Smart Baby Blanket i autostolen, så skal barnet ikke have sin tykke vintertøj og jakker på. Derved så kommer selen tæt ind på barnets krop, så de sidder sikkert under rejsen. Denne udgave af My Smart Baby Blanket har vi valgt at lave i Økotex certificeret jersey, som er åndbart materiale, så barnet sidder lunt og trygt i autostolen. Tæppet kan desuden vaskes i vaskemaskinen. Og vi har også udviklet tæppet i farven grå, da det er vores absolut bestseller, og du derved kan bruge det til de søskende, der måtte komme i familien. Så fra en mor til en anden, jeg håber, du bliver rigtig glad for dit nye My Smart Baby Blanket.